Jeg kan lige så godt være ærlig. Jeg kan simpelthen ikke takke jer nok for den støtte, jeg har fået på den her serie indtil videre. Det har virkelig været helt ekstremt. Meget bedre, end jeg overhovedet kunne have håbet på. Så jeg vil bare gerne lige starte ud med at sige, ja, tusind tak for det. I aner ikke, hvor meget det betyder. Og så var det vist også rigeligt med følelser i den her episode her, mine damer og herrer. Fordi, som I kan se, så skal vi videre med noget endnu mere Drog Bass Adventure. Og bare lige for en god ordens skyld, så kan vi se, hvordan holdet så ud, da vi slap det sidst. Vi fik altså i alt 4 non-rare soulspillere ind på holdet. Det vil sige, vi mangler stadigvæk. Hvor mange er det så? Det er 6. 6 spillere skal vi have opgraderet til sølv, og så kan vi gå videre til rare sølv. Så ja, det ser rimelig godt ud indtil videre. Og der var nogle ting i sidste episode, som jeg lige hurtigt kom ind på. Og der var flere af der blev med at skrive kommentarer omkring nogle forslag til ændringer. Så igen, jeg sætter virkelig stor pris på jeres input. Jeg læser alle kommentarer. Det gør jeg virkelig, også selvom det ikke alle jeg svarer på, eller alle jeg lige smider et like. To ting, der var rigtig efterspurgt i hvert fald, det var først og fremmest, jeg snakkede om i sidste episode, jeg gerne ville have en chemistry style på Drogba, der gav både dribling og pace. Jeg havde helt glemt, der faktisk var noget, der hed motor. Så den giver vi ham altså på her, Drogba. Lidt mere pace, lidt mere dribling og også et aflevering oveni. Ikke at det gør det helt store, men jeg, igen, det der med at få både pace og dribling var sådan lidt min, det er egentlig allerhelst vilde, så er der styr på det i hvert fald. Der var også rigtig mange af jer, der efterspurgte, om jeg ikke kunne købe Chelsea trøjer og spille lige, og I mean, det giver egentlig god nok mening, fordi ja, det er selvfølgelig Drogbas serie, som der var mange, der skrev det. Lidt underligt at se med Brighton trøjer, så ja. Det er hermed også gjort. Og til sidst, så er der en del, der har spurgt mig, om jeg ikke, når jeg har opgraderet hele mit hold til rare guld, så vil opgradere derefter hele holdet til special cards. Fordi normalt, så ville serien jo egentlig være slut, når jeg har opgraderet til fuld rare guld. Jeg har det sådan lidt, at det kan jeg ikke svare på lige nu, for det kommer an på, hvor lang tid serien kommer til at tage, hvor lang tid det går, før jeg når derop. Så tanken er lige nu, at nu spiller vi bare serien faktisk, som der var planlagt, og så kan vi tage den til den tid, så kan det være, at jeg tænker, okay, vi tager sgu også de special cards med, hvis det kan lade sig gøre overhovedet, fordi det er ikke, fordi jeg har alverdens coins. Jeg ved godt, at mange special cards er sådan relativt billige, men alligevel, vi ser på det til den tid. Anyway, så kom der vist også mere eller mindre styr på det hele, så jeg tænker faktisk ikke, der er så meget andet for, end vi selvfølgelig bare skal ind og spille vores første kamp. Og det hold, vi står overfor i den kamp. Jesus, ja. Okay. Det er det her. Ja, det skal nok blive sjovt. Ui, Drogba, det er gode driblinger det her. Ved du hvad, lad os prøve den. Lad os prøve sparket. Drogba, nej. Han rammer overliggeren. Kom igen. Ej, hvor det lækkert det der, Smith. Fortsæt, ja tak. Hold kæft, det er sygt det der, mand. Jeg ved ikke, hvorfor min modstander står stille lige pludselig, men jeg brokker mig ikke, okay, så laver hans AI bare lige sådan noget der. Vi kører videre. Det var bare sådan overhovedet, det jeg prøvede på. Hvorfor er det? Altså, hvad laver min modstander? Hvorfor kan jeg ikke tage bolden? Hvorfor kan jeg ikke få bolden? Ayo. Okay, tak. Drogba? Ved du hvad? Vi tager det med. Vi tager det med. Jeg ved godt, jeg ved godt, min modstander var FK, men det er ikke mit problem. Vi tager det. 1-0 til os. Drogba med kassen. Let's go. Så jeg håber, min modstander faktisk sådan kommer tilbage, fordi han bliver vel kicket sådan lige om lidt, hvis det her det fortsætter. Right? Altså, prøv at høre. Vi tager det med. Vi tager en ekstra kasse. Vi gør det simpelthen. Okay, jeg skal nok lade være med selvfølgelig at gå op og score 50 mål. Men jeg gør mest det her, fordi hvis han kommer tilbage, så har vi en lille føringsudbyggelse. Så lad os nu se, hvad der sker. 12 seconds later. Okay, vi er med igen. Let's go. Laver lige den der. Spiller forsvaret af Drogba. Ej, hvor det er lækker træk. Ej, hvor det er lækker træk. Drogba her. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at tage hele turen. Lægger den ind til Bogus i stedet for som... Jeg ved ikke, hvad fanden manden laver. Ja, der er god plads. Vi kan ikke rigtig følge med De Jong i hvert fald. Det vil være synd at sige. Oh, jeg tror den der gik ind. Så ved du, nu ved min modstander, det er bare det der han skal. Oj, hvor er det sygt taget. Er det, I'm sorry to say, er det white man igen? Fordi jeg forstår ikke, hvordan er vi enige om min målmand stadig er white man. Hvordan er han så sindssyg? My man er rare bronze. Han burde ikke tage den der, men vi tager det gerne. Det er sindssygt, det der. Jeg skulle egentlig have været... Ja, det var ikke meningen, den skulle have været der. Den skulle have været lidt højere op. Åh, så går det galt. Måske ikke alligevel. Messi. Grebet ud, Messi. Altså, sæt dig ned, mand.
Og hvor der meget plads, hvis Reece Nelson nu gad at tage et løb derude. Det gør han så ikke. Drogba her i stedet for. Lad os bare prøve den. Drogba. Ikke dårligt forsøgt. Så meget plads han har igen her. Og det er bare, han spiller altså høj kvalitet, at ja, det er lige et enkelt træk. Så han sat dem. Den gik bare igen, den der. White man, jeg har siddet og rus dig til skyerne. Og så lader du den der gå ind. Jeg er skuffet. Øj, hvor det smukt, Drogba. Udfra. Come on, mand. Det havde været et sygt mål, det der. Jeg ved ikke, om det var for meget at prøve at skyde udefra, men det fortjente den altså alligevel. Så prøv at se, om jeg kan finde Drogba indover. Den ligger sgu ikke dum, den der. Nej. Han hætter den simpelthen bike op på overliggeren der, mand. Ja, tak. Øj, Drogba, han bliver lige stoppet i sit løb. Øj, han får den faktisk. Ja, jeg skulle have. Okay, ved du hvad, vi har den sgu endnu. På mirakuløs vis, det var bare overhovedet ikke, at jeg passede den hen. Den kommer ind alligevel. Hvem har vi der? Curtis Jones! No way, den der gik forbi. No way, den der gik forbi. Det lignede så meget, den var på vej ind. Ja tak. Drogba i dybden her til Bogus. Det er bare synd, at det er ham, der får den her. Sindssyg takling. Nej, hvorfor kan ikke? Hvorfor kan Curtis Jones ikke tage den bold der? Ah, goddammit. Godt træk han tager. Ah, det er en god aflevering. Det er en god aflevering. Det går godt at blive farligt, det her. Følger ham til bagdøren. Det er kæft, det er godt lavet. Shit, mand. Åh, hvor det irriterende. Det er eddermame et godt mål, han scorer. Åh, men det er bare irriterende måde, det sker på. Vi har eddermame haft chancerne til det. Så det er lige sådan en der. Men ja, det er et godt mål. Ses Ramos, mand. Drogba her. Oj, han tager hele turen selv, Drogba. Den skal vi have mere ud af. Oj, vi tager straffesparket. Ja tak, jeg skulle også lige til at sige, fordi han falder ikke, Drogba, men det burde han have gjort. Vi får straffesparket alligevel, det synes jeg er helt fair. Come on, man. Jeg kan ikke finde noget at sparke straffe, men vi giver det skud alligevel. Drogba her, lov til den. Det var. Jeg vil have sat den meget yderligere, men. Puha, jeg kunne ikke engang juble over det, fordi mit hjerte bare sådan sad helt heroppe i halsen. Men vi får målet. Det er det vigtigste. Drogba hat-trick. Nu skal den bare køres hjem. 12 seconds later. Oh my days. Der var ikke offside. Og endnu mere, oh my days, han brændt. Han brændt? Hvordan gik den der forbi? Og så min modstander har lært lektion. Han har lært nu, hvad han skal gøre. Det er bare en hård bold op på angriberne, gerne i dybden også. En Ketia her, den går bare ikke ind. En Ketia, hvorfor er du så OP? Men ja, problemet er, det var meget sent, han fandt ud af det, men som alle mine andre modstandere har gjort. Okay, det er så sygt, at han ikke får blokeret den der. Problemet er nemlig bare, at en hård bold op i fødderne på angriberen, og ja, så har de nærmest en 100% chance. Vi har læst den der. Hvor er Drogba? Han kommer der. Drogba! Der skal simpelthen være kasse 10 ud af 10 gange der, Drogba. Det er simpelthen bare løgn. Og nu går min modstander ned. Oh my god, jeg kan ikke magte det. Jeg kan simpelthen ikke magte det her, hvis det er, det sker. Det er sygt taget. Det er sindssygt reddet i første omgang, men han har bolden endnu. Vi kan ikke helt komme af med den. Come on, mand. Det er sidste chance. Fucking hell, man. Kan vi nå en sidste mulighed? Selv måske, jeg tvivler på det. Ligger han i hvert fald op på Drogba her en gang. Og der bliver fløjtet af. Der, hold kæft, man. Hvor skal sådan en der bare. Vi skal vinde sådan en kamp der. Vi skal simpelthen vinde sådan en kamp der. Vi går i forlænget. Let's go. Vi har muligheden endnu. Oh my, der er simpelthen no way. Han scorede bare ikke på det der. Han scorede simpelthen ikke bare på, at vores forsvarsspiller først og fremmest ikke tager bolden. Kommer igennem, rammer overlæggeren, og den selvfølgelig ligger lige til førende af hans angriber. Det er simpelthen så fucking til grin, det der. Jeg ved ikke, hvorfor Gøge han stopper op der. Ja,
Nu går det bare galt. Igen, han har fundet ud af, hvad man skal gøre nu. Sådan der. Drogba her. Ja tak. Vi får et mål. Vi tager det. Ui, kan vi lige nå en sidste chance? Drogba her. Det var simpelthen muligheden, og det har også været mega bullshit, hvis jeg havde fået det mål der, for der var bare sådan spillet næsten 2 minutters overtid, men anyways. Ja, dammit. Det er godt lavet. Sikke en redning også. Jørgens Bak, den ligger så godt. Ja, den kommer han sgu nok op til at ramme os. Vi er redden på stregen. Ui, Drogba her. Come on, Drogba. Hvorfor tager du sådan... okay, vi får den alligevel. Jeg skulle lige sige, hvorfor tager han sådan en lang træk? Hvorfor tog han sådan en lang træk? Men det er ligegyldigt, fordi Drogba gør det til 5-5. Var det her bare en fuldstændig vanvittig kamp. Shit. Prøv at se den plads, han har igen her. Vi skubber lidt for meget op der. Han lægger den på tværs. Var det sygt, den ikke går ind? Så bliver der vel fløjtet af her, når vi får den op på midten af banen. Ja, det gør der. Goddammit, vi går simpelthen i straffespark, men prøv at vi var bagud 5-3 i starten af forlænget spilletid, mand. Og nu går den i straffe. Okay, let's go. Holland med det første. Hvordan sad den så yderligt? Jeg var bare i nærheden af at sætte den derude, men okay, det er fint. Lozano med det næste. Han sætter den i midten. Dammit, så er det Drogba. Vi prøver den frække. Vi laver panenkaen. Han springer lige i sidste øjeblik. Eddie Nketiah, han er simpel. Han carried hans hold, siden han kom ind. Den rammer han sgu overliggeren på. Oh my days. Reece Nelson, endnu en Arsenal-spiller, løber til bolden her. Jeg har det ikke så godt med at sætte den helt derude, men den går ind. Okay. Lionel Messi løber til pletten. Det er godt sparket ind. Bogus. Spørgsmålet er, jeg ved ikke, om jeg tør sætte den i midten igen. Vi går med den her. Vi prøver det. Han havde faktisk læst den, og på mirakuløs vis, så sidder den bare ude i siden. Selvom jeg legit sætter den i midten, det er simpelthen så heldigt, vi får det mål der. Men det skal man også have med en gang imellem. Kimmich, han sparker i midten, og vi fucking læser den, boys. Hvor er det sygt, det der, mand. Hvor er det fuldstændig vanvittigt, at vi vinder den kamp der. No joke. Nok den absolut vildeste kamp, jeg har spillet i hele FIFA 21. Det der, det er simpelthen så sindssygt. Vi vinder den kamp der, vi var... prøv at høre her. Jeg ved godt, vi får en 2-målsføring. Foræret til at starte med. Jeg er sådan set så pisse ligeglad, fordi vi spillede godt selv, da han rent faktisk altså tog controlleren. Vi skulle have vundet selv. Altså selv derefter havde vi masser af chancer. Så jeg gider engang at høre på det der med, at vi får en 2-målsføring. Ja, det hjælper os, men jeg synes helt ærligt, vi var bedre end ham. Jeg sidder sådan set stadigvæk her i chok. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der skete. Jeg ved ikke engang, hvilke ord jeg skal bruge til at sætte på det. Det var bare... Det var vanvittigt. Utroligt. Og 5 kasser at Drogba. Plus en sejr. Det betyder 6 opgraderinger. Det betyder, at vi bogstaveligt talt får fuldt non-rare sølvhold ud af den ene kamp. Det er fuldstændig sindssygt, mand. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg havde slet ikke regnet med, at vi ville starte episoden ud på den måde, men det kan man også tage med. Jeg ved, i sidste episode var der en masse, der skrev, hvilket jeg egentlig ikke forstår, der nogen skrev, at et hat-trick skulle tælle for en opgradering, selvom jeg literally sagde i videoen, at det havde jeg ikke valgt at tage med. Men okay, det er fair nok. Bare lige for at understrege det. Nej, et hat-trick giver ikke en automatisk opgradering. Og det skal også siges, der var også folk, der skrev, at en man of the match performance burde give en automatisk opgradering. Jeg har det bare sådan lidt. Det bliver jo Drogba hver eneste kamp, så det vil være sådan lidt kedeligt. Men jeg sætter stadig pris på input selvfølgelig. Jeg vil bare lige hurtigt nævne det. Anyways, lad os få hentet nogle opgraderinger. Og således, mine damer og herrer, så har jeg været ude at hente 6 helt nye spillere ind til klubben, som vi selvfølgelig bare skal have ind i truppen med det samme. Der skal lyde et stort skud til Lukas Simonsen, som på sidste episode i kommentarfeltet skrev en masse forslag til spillere, jeg kunne hente ind. Og næsten alle spillere, jeg har købt, det er faktisk bare hans forslag. Så jeg er skuddet til ham. Om ikke andet, vi skal sige farvel til Holland, Curtis Jones, Bogus, White Man, Gyhi og Fossi. Og jeg kan lige sige, Bogus, han har været her nærmest since day one, føler det. Han har bare været en maskine på den her offensive midtbane. Altså virkelig, virkelig, virkelig fænomenal spiller. Og så skal jeg også lige hurtigt sige, White Man her.
Ayo, altså det er faktisk skræmmende, hvor god han var. Sådan virkelig, virkelig skræmmende. Så ja, White Man, du er en kæmpe legende. Gøhi var faktisk også virkelig, virkelig fint for os. Og generelt synes jeg, både vores kant, Holland her, Curtis Jones og Fossi var alle tre også virkelig fornuftige spillere. Så ja, det bliver faktisk spændende at se, hvordan de seks nye spillere kommer til at klare det. Og lad os samtidig få introduceret samtlige af de nye spillere. Vi har altså først og fremmest på månedsposten Walton, som egentlig ser ud til at have rimelig fint kort i forhold til den andre sølv. Ben Godfrey kender vi alle sammen fra Everton af. Fint pace også på ham, det er sådan set det vigtigste. Og på højre bakken har vi hentet Tarik Lamptey. På de mere offensive pladser har vi først og fremmest Skips White, som jeg var lidt i tvivl om, at der overhovedet kan spille central midt, fordi han er kun 56 forsvar, så det bliver spændende. Han er måske en af dem, vi burde udskifte allerførst. Offensive midtbanen har vi Emil Smith-Rowe, vi kender ham alle sammen, Starboy fra Arsenal. 4-stjerner skildtårende købet, og så 4-stjerner svag fod. Virkelig fint kort, og det har vores kære venstrekant også, Pedro Neto, altså nemlig også et rimelig fornuftigt kort med 4-stjerner skills også oven i købet. Så ja, jeg er faktisk sådan helt ærligt, no joke, virkelig, virkelig spændt på at prøve de her spillere af. Og det sker altså imod det her hold her, som what the fuck is going on? Det er meget random. Okay, han har virkelig mange syge spillere. Lukaku, Jesus, han har Acuna også. Og så har han så Montoya på højrebakken, og jeg ved ikke engang, hvem det er inde på centerbakken. Det ligner en, jeg engang havde i min karriere mod i FIFA 14. Ja, okay, det bliver interessant. Vi får et frispark her. Men Drogba, jeg er egentlig ikke den skarpeste til det, men lad os bare prøve det alligevel. Drogba, ja, jeg tror, han sidder for tæt ind under målet, den der. Vi prøver det alligevel. Drogba, det er fornuftigt. Det er en god bold til Sharavi. Er det ikke offside? Nej, det er ikke offside der. Ej, hvordan kommer den igennem? Åh, det er godt lavet. Shit. Goddammit. Man kan allerede se det efter 4 minutter. Han er meget bedre end min modstander før. Ja, det var godt lavet. Ui, vi kommer sgu igennem der, Pedro Neto. Det var lidt heldigt måske. Indlægget ligger der til Smith Rowe af alle spillere. Han scorer på sin debut. Get in, my G. Hvorfor kunne vi ikke få lov til at lave en julescene? Nå, okay. Det er så første gang, jeg tror faktisk i hele serien, at Drogba ikke er involveret i et mål. Ja, jeg lader også sat sød og gå op i angrebet der. Det er godt lavet. Åh, det er så godt lavet det der. Hold kæft, han er farlig, Lukaku. Jeg prøver at skubbe op for at se, om jeg kunne nå at fange ham. Dum idé. Det er eddermame godt taget med det der Smith Rowe. Så er det bare ude på kanten til Reece Nelson. Lad os prøve indlægget til Drogba. Oj, vi har den sgu endnu. Gibbs White får bolden. Nøj. Vi har den endnu. Hvorfor er det ikke Smith Rowe, der får lov til at tage den der? Han stod bedre til den. Okay, Drogba har den selv. Laver den der. Oj, vi kommer igennem. Drogba. Det var tæt på. Ja, men der er for meget plads mellem mine spillere. Så det bliver sådan lidt så kommer han sikkert ned. Får en chance her også. Så går den. Gik den der lige ind. Okay. Og det, der så frustrerende ved mine spillere her, det er, at der er så meget, altså der er så langt imellem, at det er svært at lave noget hurtigt opspil. At han så scorer på det mest latterlige måde, jeg nogensinde har set, det er så, hvad det er. Oj. Kom nu, Smith Rowe. Come on. Drogba her. Der skal være kasse. Oh my days. My man, du brændte bare ikke lige på den der. Hvordan? Ja, jeg tror faktisk bare, hvordan. Ja, så bliver det desværre for det af her. 3-1. Det kunne være nice med at drogba base lige til sidst, så vi rent faktisk kunne have lavet en opgradering. Skal jeg være helt ærlig her. Det var nok en af de værste kampe, jeg nogensinde har spillet. Det er nok den værste kamp, jeg har spillet i den her serie. Og det siger jeg, selvom vi tabte den kamp 15-0 i første kamp. Jeg kan lige skal sige sådan der. Ja, kan man se afleveringsprocent et eller andet sted? Fordi jeg vil sige credit til min modstander. Han var klart bedre end mig. Ikke noget der, men min afleveringsprecision var alligevel på 85%. Det føler jeg fandme højt. Jeg føler legit, nu sjovt nok har jeg ikke siddet og taget det med, men hvis jeg skulle vise jer hele kampen, så ville I egentlig bare se mig spille den op på midten af banen til enten Drogba eller Smith Rowe, og så forsøge at lave den mest simple aflevering, og så røg bolden væk. Sådan dybt seriøst, det var konstant, vi smed bolden væk, og det var derfor, jeg var lidt frustreret til sidst, fordi jeg kunne bare ikke rigtig få lov til at komme op og skabe noget, fordi ja, så havnede den hos min modstander på en eller anden
mirakuløs måde. Oh well, sindssygt frustrerende kamp. Jeg føler egentlig godt, vi kunne have fået lidt mere med derfra. Men igen, min modstander var klart bedst. Ikke noget der. Kunne vi dog bare ikke lige have skubbet den chance til sidst? Come on. Jamen, det vil jo så sige, der faktisk ikke var nogen opgradering for den kamp. Det var lidt trist. For det eneste mål, vi scorede, det var Smith Rowe. Og jeg kan ikke huske, hvem der lagde op. Jeg tror, det var Pedro Neto. Så ja, lidt akavet. Men vi hopper ind i næste kamp. Og i den kamp står vi over for det her hold her, mine damer og herrer. Rimelig stabilt. Og jeg tænker bare, kan vi nogensinde møde et hold, der ikke har færre tier seasons på? Nej, det tror jeg faktisk ikke, vi kan. Så ja, det er bare sådan, det er. Lad os se, hvad vi kan få ud af det. Jørgens Bak, den skal vi op til. Oh, okay, det var farligt. Og så kører vi. Hvor er det synd, det der, mand. Prøv at se. Prøv lige at se igen her. Det er en aflevering, mand. Og så er han bare igennem. Det er simpelthen for sygt. Vent. Oh my god, han skubber ikke på den der. Vores venstreback står ved bolden. Jeg trykker, han skal clear bolden. Hvad sker der? Jørgens Bakket her. Den skal selvfølgelig bare lige panden på Drogba. Målmanden kommer ud. Træls. Ej, han får den bare. Det er simpelthen så vigtigt, vi får den der Tanganga her. Hvorfor? Det er ikke ham, jeg peger den hen, simpelthen okay. Smith Rowe, Drogba her. Øj, det er godt lavet, Drogba. Der skal være kasse. Ja tak, man. Endelig får han et mål igen, Drogba. Han skyldte også en. Jeg så engang, om den var ude fra feltet, den der. Det kan vi nok ikke få lov til at se. Fordi vores modstander sikkert springer målet over. Anyways, det finder vi ud af bagefter. Men i hvert fald, vi får en base. Og det er sgu det, der tæller. Får den sgu lige igennem. Drogba her. Igen. 1-2. Med Reece Nelson. Det var ikke Reece Nelson. Det var Smith Rowe. Men hvad jeg til gengæld har styr på, det er, at vi får en 2-1 med endnu en kasse af Drogba. Min modstander, han lavede en, det jeg kalder det en crouch, det der, med man bare skubber op unødvendigt med forsvarsspilleren. Hurtigt 1-2 med Smith Rowe. Simpelthen så lækkert. Smith Rowe, det var, ja, det var jo til ham, men okay. Så spiller han sgu lige bagom. Det er meget frækt. Spørgsmålet er, jeg tror ikke engang, der er offside der. Shit, man. Goddammit. Irriterende mål at lukke ind. Nej, jeg kan bogstaveligt talt ikke gøre noget som helst ved det. Hvordan kom den igennem? Lol, vi tager det med. Drogba her, mine damer og herrer, med hattricket. Jeg aner ikke, hvordan vi fik den igennem der. Nu tror jeg, det er min modstander, der ender med at... Ja. Blive lidt fucket med EA, men det synes jeg egentlig helt... Jeg kan ikke finde at snakke. Det jeg prøver at sige, det er bare, jeg synes, det var på sin plads. Drogba med hattrick allerede i første halvleg. Det kan noget. Jeg kan ikke få lov til at skifte den rigtige mand. Det var lidt irriterende. Goddammit, mand. Det er irriterende, vi lukker mål ind på sådan noget der, hvor jeg ikke kan få lov til at styre den, jeg gerne vil. Den skal vi have 5. Oh my god, vores venstreback, han er seriøst. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han er en kæmpe idiot. Bolden er foran ham. Jeg trykker legit kryds. Jeg tror, det er sådan 5. gang, det er den her episode, det er sket. Det er ham hver gang. What the hell? Der går han sgu op i et højt pres. Og det giver pole for ham. Kommer ind. Det er en mulighed her. Tanganga skal ud til ham. Den ligger... Hvorfor er det min mål, man ikke kunne tage bolden? Den lå legit lige foran ham, og han står stille. Jeg synes virkelig, det er nogle frustrerende mål. Vi lukker ind den her kamp her. Så kommer han ind. Nej. Okay. EA er jo... Man, hvad har jeg gjort? Fortæl mig, hvad jeg har gjort her. Det er simpelthen, det er sygt, at legit alt, der kan gå med ham, går med ham. Det er fuldstændig vanvittigt, det her. Det er godt, det er til gengæld. Okay, ved du hvad, det er fair nok. Han får rent faktisk et ordentligt mål. Let's go. Ja, der er ikke så meget at gøre der. Jeg prøver at satse alt her, men ja. Jeg vil ligesom, at vi kunne få et sidste mål med Drogba. Det kan vi så ikke. Lol.
Er du så ikke der? Pæs! Der må come on, mand. Du kunne godt lige give den. Oj. Oh my. Okay. Oh my god. Det er ret vildt, det er ret vildt det her. Ja. Så bliver der egentlig bare fløjt af, når han lige har givet den op her. Ui, Ej, hvordan lavede hans målmand? Hvordan lavede hans målmand det der? Er det Ederson, han havde på kassen? Det tror jeg, det tror jeg det bare. Kan han... Har han skills eller sådan noget? What the fuck is going on? Det er vanvittigt det der. Anyways, vi taber 8-3. Vi får en 3-2, og jeg tror legit, der var spillet sådan like 60 minutter eller sådan noget. Men ja, og så valgte I lige at gå ind til min modstander og sige, ayo fam, bare rolig, du er bagud til et sølvhold. Du er trash. We got you fam. Og så blev han så bare ved med at score på alle chancer, han fik. Men det skal så også lige sige, at jeg må faktisk give credit til min modstander her, fordi jeg ved ikke, om det er et eller andet, han har lavet selv, eller om igen, det er bare EA's søn, men efter jeg sådan er faktisk kommet foran der 3-2, så er det som om, at min modstander bare sætter højt presspil på, og han kører mig bare over. Jeg kunne ikke få et ben til hånden, jeg kunne ikke spille mig ud ned i forsvaret, hvilket var sygt, fordi det var som om, han havde halvdelen af hans hold op på min banehalvdel hele tiden, men når jeg så endelig kom ned på hans banehalvdel, så var det bare som om, at hans hold også bare stod dernede. Derfor, hans hold var over det hele på banen. Så respekt, hvis det er noget, han selv har sat til, fordi det var det, der afgjorde kampen. At the end of the day, prøver jeg, at vi får sgu et hat-trick med Drogba. Lidt nederen måde, vi taber på, synes jeg, fordi igen, det er bare min modstander, der legit får alt med sig, men det er, hvad det er. Tre kasser, Drogba, det kan sgu også noget, og ja, det betyder så også tre opgraderinger. Og dog, for jeg skal lige hurtigt være sikker på, at det første mål faktisk, om det var indefaldet eller udenfor. Han når lige at tage den ind i feltet. Okay, fair play. Og således har jeg været ud og handle lidt ind. Og jeg vil bare lige hurtigt sige her. Der var faktisk meget lidt tvivl om, hvilke tre spillere jeg skulle udskifte. Først og fremmest, han der Carbone ikke her. Hvor meget har jeg givet for ham? 200 coins. Ja. Han er pivhamrende elendig. Væk med ham. Kvik selv. Og så har jeg Walton her. Jeg gav 1000 coins for ham. Legit ham, der vi havde for ham, der white man. Han var vanvittig. Walton, jeg ved ikke, hvad fanden han lavede. Han lod alt gå ind den kamp der. Get lost. Og som de første to erstatninger har jeg valgt at hente Rudak ind fra Fulham. Spændende at se, hvad han kan. Det kan jo muligt være værre end en fucking Walton. Og på venstre bakken har jeg hentet Anthony Robinson, fordi han havde pace. That's it. Og den sidste spiller, jeg valgte at udskifte, det er altså vores højre kant, Reece Nelson, fordi på, egentlig sjovt nok, manden har jo et rimelig decent kort, men jeg synes eddermame, han var nok klart vores svageste link. Sådan mange af de non-rare sølvspillere, jeg har opgraderet til, har været virkelig gode. Godfrey har været vildt. Tanganga har været crazy. Smith Rowe spillede rigtig godt i den kamp før os. Men det var som om, at Reece Nelson sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Han var bare trash. Så i stedet for at byde velkommen til Callum Hudson-Odoi, vi får en Chelsea-spiller ind på holdet. Let's go! Jeg synes, det var rimelig oplagt. Vi mangler en højre kant. Han har pace, han har dribling. Skills, ja. Yeah. What's not to like? Så således ser holdet altså ud efter tredje episode, mine damer og herrer. Vi fik i den episode, det er gået virkelig godt. Altså, alting taget i betragtning. Vi har fået opgraderet til fuldt non-rare sølv, og endda fået tre rare sølvspillere ind. Så det går virkelig fremad, og jeg kan bare mærke, jo længere man kommer, jo flere og flere spillere begynder man også at kunne spille med, som rent faktisk er sjov nok, i stedet for en eller anden random 52-rated bronzespiller fra West Brom. Så ja, mine damer og herrer, det var altså det for den her episode her. Som sagt, så har støtten været fænomenal. Så endnu en gang vil jeg bare gerne lige sige tusind mange gange tak for det. Og selvfølgelig, så er der heller ikke andet at sige for den her episode, end som altid tusind mange gange tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I har nydt den her video, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.